Last summer, I visited the Vikingemarked Skamby on Funen, and here I met many interesting people, and one of the meetings turned into a spontaneous interview with a skilled crafter. I hope you will enjoy the authentic sounds of a Vikingemarked, and let's hope that there will be many more in 2022. Der er et enkelt flettet bånd, som vi fundet der. Jeg ved ikke noget om farver i bånden, så der tillader jeg mig at lege og lave mønstre sådan. Jeg synes, det er sjovt. Så der er flere forskellige, som er flettet på samme måde, men hvor mønstrene er forskellige derovre. Det er fordi, når man fletter, så får du mønstret frem i din startopsætning. Så når jeg først har sat mine farver op, så bliver de liggende, hvor de ligger. Men det er også fedt, at man kan være kreativ. Det behøver jo ikke at være autentisk det hele. Altså, og vi ved jo heller ikke alle farverne. Nej, men altså det vi ved om vikinger, det var, at de var pyntesyre, at de elskede farver, ikke også? Ja. Så som jeg ser det, så gør det, at man jo netop bør lege med farverne. Og forsøge at lave nogle mønstre, som også er lidt sjove ud af det. Ja. Ja, det var deres statussymbol, det var farverne. Ja. Og så for mit vedkommende, altså jeg fletter jo. I modsætning, der er rigtig mange, der bruger brikvævebånd. Men som jeg ser det, så er det ikke alle og enhver, der har kunnet have råd til at have et brikvævebånd. Men alle og enhver har i et eller andet omfang kunnet flette, fordi altså, man har jo brug for bånd til alt muligt. Altså lige så snart du har lavet dig en pose, som du gerne vil lukke, så hvis du skal have noget, som holder længere end bare lige et øjeblik, så er du nødt til at flette dit garn for at blive stærkere. Og det giver også mening til bælter, at man har flettet et bælte, fordi det er ikke alle, der har haft husdyr til at kunne lave læderbælter. Så det er en nem måde at gøre det på. På den måde så giver det mening, især hvis man ikke har haft allerhøjst status. Ja, spørgsmålet er, hvad trækker du rundt med? Hvor mange år har du så flettet? Ja, så må du være ekspert efterhånden jo. Jeg tror, jeg er den, der gør det mest i Danmark i øjeblikket. Ja. Men altså, jeg synes, det er et dejligt håndværk, fordi det fylder ikke så meget hernede. Og det er så dejligt nemt. Altså, jeg er ikke nødt til at have et helt værksted for at kunne sidde med mit flettearbejde. Jeg skal bare have mit flettebræt og et sted at sidde. Og flettebrættet er jo ikke som sådan noget, der er fundet nogen steder. Det er bare en ting, jeg har lavet, fordi det gjorde det nemt for mig at sidde med det. Og nemt for mig at lægge det fremme igen. Ja, de må jo have brugt et eller andet, jo. Altså, jeg kunne forestille mig, at man måske har sat det op på en krog i væggen, eller har haft en nål og bare lige sat det fast på knæet. Det kan man også. Men det, at jeg har brættet her, så jeg har, altså, så jeg kan støtte det med maven og stadigvæk trække heropfra, det gør det rigtig dejligt nemt at have med at gøre, nemt at lægge rammer. Fordi når jeg bliver træt af flet, så finder jeg faktisk bare sløjt på min tråde. Jeg synes, det er spændende håndværk. Altså, det er ikke noget, jeg kan finde ud af, men jeg synes, det er spændende. Altså langt de fleste, de ville jo kunne tage tre tråde og flette dem sammen til en flætning. Ja, vi havde et eller andet i folkeskolen, men helt det husker det. Og det med de tre, altså mere har du i virkeligheden ikke behov for, hvis du vil lave dig selv et hurtigt bælte. Så fletter du dine tre tråde, og du laver tre
sådan, så langt som du kan overskue, ikke også? Og så fletter du de tre flætninger sammen, og så har du noget, som faktisk er et pænt bælte. Ja. Det kan være det styrkeste, men det er kraftigt nok til, at det ikke bare sådan lige går i stykker. Det har jeg lavet selv med små børn. Okay. Sælger du det så på nettet også, eller bare ved markedet? Det kunne godt være, at du var i nogle af de grupper der på Facebook, eller... Det sker, der er nogen, der spørger. Men for det meste, så er det på markedet. Okay. Det er også fordi, det er en af de der ting, altså... På nettet kan du aldrig helt være sikker på, hvordan farverne ser ud. Ja. Så det er altid rart at være nede og røre og føle. Og se, om det passer i personen, ikke også? Så håber jeg næste år, at der er flere markeder. Det har været lidt dødt i år. Desværre. Det har alligevel været lidt. Det er meget godt. Ja. Altså, det er ikke sådan, at jeg sælger ikke så frygtelig meget, fordi jeg tager 100 kroner i timen for mit arbejde. Ja. Og det tager bare tid. Altså, det her, nu er jeg i gang med et tilbudsebånd. Det tager mig altså generelt sådan et sted mellem 5 og 7 timer til at lave sådan et par. Okay. Fordi det kan godt være, at det ser ud, som om det går hurtigt. Men altså, jeg har allerede været i gang i et godt stykke tid i dag. Altså, jeg startede, da vi lukkede markedet op, og nu klokken jo hen er en 1-2-tiden. Sådan er 1, tror jeg. Ja. Så jeg har måske været i gang i lige knap halvanden time efterhånden, og det er værd at have ja. Thank you.
Jeg fik lavet mine, da jeg var 18, ikke? Altså, det er lidt noget andet, når man bliver ældre, tror jeg. Så bliver man lidt, så tænker man sig lidt mere. Det er mig da, at se på plejehjem, og som om ja. 30 år, der sidder det jo kraftigt med ja. Susser. Det er en af mine venner, han blev fuld, og så fik han en druktesøring. Så prøver han sig forarm her, så står der dak i dak. Ja, det er også dumt. Eller noget, det var nok, man skulle nok have været der, tænker jeg. Jeg tænker, man skulle have været pænt fuld. Det er mest det. Men lige da det skete, var det sikkert rigtig godt. Ja, det er typisk det, der er problemet. Så kommer der kisten og knister. Ja, det er ikke så. Det er ikke så voldsomt, men det kunne heller faktisk være okay. Hvad brugte vikingerne? De havde jo ikke sådan noget. Tak, Gud. Jo, det lavede de. De lavede minebrænde kul. Og du laver sådan en underforbrændt mine i træ. Og du så simpelthen kulder det op uden at tilføje ild. Det vil sige, at du tilføjer ild, så brænder det bare af. Ja. Og der har man lavet trækul. Nej, det er det. Det er man ikke mister. Det er jo fint. Nej, det er næsten så godt. Det er det godt. Det er simpelthen efter, hvad for en træsorter man har, og efter, hvordan det er. Og som siger nogle af det, der er lavet trækul af nærmest jord, så har man også som siger lidt bøvende. Og det er billige grillkul, ja. Er du klar til at... Det skal vi majse den. Jeg har ikke... Hvor mange marked er I på sådan i en sæson? Ja, uden før pre-corona, så var det jo en sekurs stykke. Jeg har hørt noget med, at der er noget med nummer 20 i alt eller noget. Nej, der er mange der. Ja, altså hvis man tager alle sammen. Var I sådan en fasttømmert flok? Ja, men, altså vi er en vikinggruppe, der hedder Odinsliv, og jeg har hørt det nu. Og der er vi 45 medlemmer. Så. Hvor mange er der her i dag? Nej. Det er en gruppe, der er lige rundt her. Hjemmehørende i Odense. Ja. Så når du håndværk lige. Ja.
Ej, nu samarbejder med ledelsen. Det kræver lidt tillid, det der. Ikke umiddelbart. Hvis det spyrer hammer, så skal vi nok være med at pløje. Han smider en krog. Ja, det er lidt tillid. Hov, der ramte jeg ikke. Der ramte jeg ja, men trækgulv, er der rent vikingtid? Ja, først smedgulvene, det kommer jo først op i udlandet. Altså stengulv. Ja. Det var trækgulv, det har man jo brugt. Faktisk, at trækgulv, det var noget, man havde opfundet i Sverige i forbindelse med industrialiseringen. Ja, det er længe før, det har helt tilbage i hjernen, eller hvor meget. Stengulv, det er jo noget, du kraver op, jo. Det er jo, det er jo, hvad skal man sige, gamle aflejn og gamle giver. Ja, eller det er træ. Men det er jo bare for stenet, så det er jo verden af. Det gjorde hun bare sikkert. Ja, det gjorde hun nemlig. Det gjorde hun bare. Jeg prøver at tage op. Jeg er nødvendig, fordi jeg er ret store mod det. Hvor dybt hul har du henne? Ja, er det dybt? Ja, det er godt. Og vi kan ikke synge om her. Nej, vi er ikke synge om det. Det er et blot i stedet for. Jeg skal nok få det ud. Jeg skal nok få det ud. Jeg har heller ikke mere trækhul. I har brugt det hele i dag. Sådan er det. Vi skal jo aldrig nå at køle ned inden, ja, vi skal... Det er måske en lille træder, men er det varmt? Det er en af det samme sted. Det samme sted, ja. Det er bare lidt forskelligt, hvem der nu laver arrangement. Ja. Det er meget godt for sådan noget. Omkring en 1000 for 2 dage. Hvad sagde du? 2 dage? Ja, selvfølgelig. Men det er jo tænkt på, hvis man brænder sin kul til en æg, så koster også 500 kroner. Jamen, det er jo nok for at brænde af. Ja. Så er i undervis, og der er 2 kroner til en æg, så er der 6-7. Derfor ikke... En næste, eller en her. Det er derfor ikke, eller hvad? Det eneste måde, man har råd til det. Ja, ja, ja. Ej, ja, det er det. Det kan man også. Det kan man sagtens. Hvis du har noget gammelt træ, det er bare det, du finder i skovbunden. Det er faktisk noget af det. Det er jo også det, man har gjort. Så når man har vasket sin hånd, og man har vasket sin arm, så skal man også huske, at man skal vaske sin underarm. Og den anden arm. Vask dit hår med den der. Virker det? Det virker ikke så godt. Jeg kan vaske dit hår. Uanset hvad, så kan man også, man skal huske, man skal vaske maven. Man skal vaske ryggen. Og når man har gjort det, når man har vasket hånden, når man har vasket armen, man har vasket sig underarmen, man har vasket maven, og man har vasket ryggen, så er man faktisk også næsten ren. Men det er også blevet tid til at børste tænderne. Tandbørsten. Okay, det er ikke så vigtigt, det der med at børste tænderne. Man skal huske at vaske håret. Man skal huske at vaske håret, og det er veldig, veldig vigtigt. Man skal huske... Ja. Man skal huske, at man skal vaske sig mellem benene. Publikum, er I klar? Publikum, er I klar? Skal jeg bare spørge hovedpersonen også? Er du klar? Okay, han ryster på hovedet. Okay, men hvis I hjælper mig med at tælle til 3, kom. 1, 2, 3, nu! Åh! Åh!
Okay, det er frygtelig dumt. Men jeg kommer også fra Bornholm, og det er måske en halv til derfor. Selvom jeg er dum, og jeg lugter dårligt, og kommer fra Bornholm, så er jeg også vældig optimistisk. Jeg selv, når tingene ser sort ud, og det ikke findes håb for fremtiden, så plejer jeg at sige, at man var helvede. Så var det røgforbud herinde. Okay, men det er det. Tusind tak. Et år her. Grunden til, at du gør det, er, at du spiser, så kan vi lige tage og sætte en lille bil æble, sådan, så jeg får noget ud af det her også. Ja, så du lige holder det herinde. Det er perfekt. Ja, super. Nej, det bliver bare to. Okay, publikum, er I klar? Ja! Så gør det hele det så dramatisk, så kan I alle sammen tage og løfte hænderne op mod himlen. Hvis I samtidig lukker øjnene og tæller til 10, så skal jeg komme rundt og tømme jeres lommer. Okay, det passer ikke. Ej, hvis I alle sammen tager og løfter hænderne op mod himlen, og så langsomt, så sænker I dem ned til den ene, hvor I kan lave en lille trommehvile. Ja, det er virkelig dramatisk. Tusind tak for hjælpen. Nu skal du kan beholde din souvenir. Arne, souvenir. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis man leger med maden, så kan man faktisk samtidig tage og stoppe den. Og holde, man kan gå ud. Og holde, kan man gå ud. Og Thank you.
sådan en kæmpe stor hånd. Please let me know if you like these kind of videos. See you next time for another video. Thank you for watching.